Hvad bilder du dig ind, din lille indskrumpede maskinfusker? Tror du, jeg vil røre ved dit flossede og ulækre barbærgrej? Med som alt som en ildtang? Ja! Det stod pænt på sin plads, før du kom. Det er mytteri, er du klar over det? Øvl! Tjeneste skal jeg måske stå ret for dig. Men alle barbærkoster er født lige, er du ved det. Nå, ja, måske skulle jeg hellere have begyndt min historie et lidt andet sted. For eksempel hos chefen og næstkommanderende, som støt og uforsagt varetog marinens ældste og bedste traditioner. Eller hos resten af os, der i flere måneder tappert havde renset Køgebugt for miner. Når vi altså kunne finde dem. Navnlig vores kok var ekspert til sit. Han var nemlig landmand og vidste alt om kartofler. I alt var vi 11 ombord. Nej, det var nu ikke også, jeg ville fortælle om. Nej, det historien her drejer sig om, er det ene lille punkt, hvor vores båd kom til at skille sig helt ud fra alle de andre. Og der var naturligvis mange MS-båd. For 1, 2, 3 og så videre. Det var bare så forbandet upersonligt med de numre. Så da vi fik en chance, ja, måske var det egentlig Skægs idé. Skæg var den eneste helbefarende af os gutter, og stod altid til rors, når det brændte på. Ellers var det hans slidsomme værv at holde chefens kahyt i orden. Selve ideen. Men måske var det virkelig mig, som fandt på den. Men ellers var vi da lige om det. Og helt rigtigt begyndte historien den foregående dag i Køge, hvor vi i mange måneder havde ført en mariners anstrengende og risikofyldte tilværelse. En frisk plukket håndbejer til, ikke? Om jeg gør. Men der er meget udsolgt for i aften. Jeg har spurgt tjeneren. Så prøv at kigge under disken. Hov, Tom. Hvorfor er du ikke ombord? Jeg betaler regninger. Det var du klar over, der snarere mønstring? Klar, skal jeg. Undskyld, piger. Fædrelandet kalder. Ja, sådan havde vi der så nogen af os. Tjener, betalt. De gifte folk, for eksempel vores overfyrbøder, altså maskinchefen, nød den sidste familiehygge inden afsejlingen. Tror du ikke, du kan hjælpe med lidt smør og olie til en af ventilerne? Eller med en ny pakning. Herregud, kone, det var sidste nat i lange tider. Det har du sagt før. Det er derfor, du har en stamme her på armen.